Året er 2020. Datoen den 7. december. Mette Frederiksen har igen valgt at lukke store dele af Danmark ned, og nu står flere tusind mennesker uden hjerneløfte. Der er havoc og vold i gaderne, mest af alt forårsaget af store stive gutter, der rager voldsomt. I hvert fald hvad jeg regner med kommer til at ske de næste par uger. Goddag alle sammen og velkommen til en sådan lidt mærkelig episode. Mest af alt fordi det kører i baggrund af træningsfootage fra det man kalder et fitnesscenter. Jeg ved ikke om I kender det. Som de fleste nok ved nu. Det skal jeg sige, så sidder her den 8. december og optager det her commentary. Hvor 38 kommuner i hvert fald bliver lukket ned fra onsdag den 9. december, fik vi ved i går den 7. af Mette F. Hvilket jo er lidt noget øv, skal vi bare kalde det. Jeg tænker, man havde godt lidt regnet med, at der ville komme noget over jul og nytår, men personligt tænkte jeg ikke, det ville være så voldsomt. Det er i hvert fald ikke noget, jeg havde regnet med, at fitnesscenteren ville lukke, fordi smitteraten, som man kan kalde det, det kan man godt, er så forholdsvis lav i fitnesscenteren. Så jeg tænkte ikke, at det var noget, de ville vælge at lukke. Men se nu her. Her står vi så i en forhåbentlig i hvert fald lille måneds tid uden. Man kan sige, det er jo noget meget positivt ved det, at vi den her gang forhåbentlig i hvert fald ved, at det åbner igen den tredje. Undskyld, den fjerde. Jeg tænker i hvert fald, at det giver god mening, også hvis man kigger lidt ud. England fik også lukket ned, hvor lidt smule mere ned på grund af et forhøjet smittetal. For halvanden, to måneder siden, tror jeg, hvor de også lukkede ned i en cirka en måneds tid. Og nu kører de egentlig sådan okay, så mit gæt er, at det nok er noget i den stil. Også fordi julen nytår ofte er der, hvor folk samles, og det er jo ligesom ikke det, vi skal bruge med mest af vores tid på. Så. Men det her, det var første uge af den nye fase, også lidt af det øvrige tidspunkt, kan man sige. Lige kommet ind fra en deload, lige lavet en enkelt uges. Kun at gå en ordentlig træning, det vil man kalde det. Inden vi så går på en 4-års deload, jeg ved ikke, man skal kalde det. Så ja, heldigvis kan man så sige, at det ikke undskyld mig, helt andet, der er lukket ud. Det er kun 38 kommuner, hvor Gladsaxe, hvilket er den, jeg bor i, er en af dem. Så det er selvfølgelig lidt øv, men nok også noget, jeg kommer til at snakke om senere, også kommer til at filme fra. Jeg har og alle The Boys i vores og i min omgangskreds har allerede fundet, man kan sige, et fix på det, så vi har godt styr på dem. Så det, jeg bruger mest af min tid lige nu på lige nu, er at få styr på alle mine klienter, der er også ramt af det. Enten at få lavet et program til dem, vi får noget at vælge udstyr, de har osv., så vi bare kan køre videre. Og fordi, det er i hvert fald det, jeg prøver at sige til dem, fordi det er så kort tid, så er det ikke noget med stress over. Specielt ikke at miste muskelmasse, fordi det kommer ikke til at ske, hvis man laver en smule styrketræning, spiser sin protein og får sin søvn, så vil 4 uger ikke gøre særlig meget, hvis noget som helst. Så ellers en generelt fin uge, kan man så sige. Det her var jo sidste uge. Egentlig en fin træningsuge. Alt gik super fint. Jeg skrev et opslag her, jeg uploadede i går, der handlede lidt om, hvordan min træning gik. Ja, yeah, I know, bad timing. Men hvor jeg snakkede en lille smule om, at mange øvelserne minder om hinanden i denne fase, fordi de har virkelig så godt, og der har været så meget progression. Der er ikke noget, der generelt er stagneret, og hvis det er, så er det blevet roteret ud. Så det er en fase, der ligner meget den sidste, men også som sagt en fase, der har virket rigtig, rigtig godt. Nok en af de, hvis jeg kigger sådan resultatmæssigt, hvis jeg kigger lidt med mine egne øjne på min fysik i forhold til, hvor meget jeg føler, jeg har vokset i hvert fald, så har det været en af de bedste nogensinde. Jeg føler virkelig, jeg vokser som ukrudt lige nu, som er et udtryk, jeg godt kan lide at bruge, og det kører bare skide godt. Så det er selvfølgelig også et lidt øvet tidspunkt, man kan sige, at der kommer en lille måneds lockdown, men det skal vi nok arbejde udenom. Det kommer ikke til det, man kan sige, det store billede gør selv meget forskel, også det man skal huske, specielt med naturlig bodybuilding. Det er sådan en langtidssport, som man kalder det. It's a marathon, not a sprint. Så man er nødt til at kigge rigtig langt ud i fremtiden. Man kan ikke bare tænke sådan, nå, om 4 måneder, så kommer den her måned til at gøre meget. Det er rigtigt nok, men når du står om 5-6 år, så kommer den her måned ikke til at gøre noget skidt. Så det er lidt sådan, jeg vælger at kigge på det. Jo, og så er der, hvis folk ikke lige følger med, jeg har fået mit hår, afbladet mit hår og prøvet at få det gråt. Det her, det var dag 1, der var det meget albino-like, skal vi ikke bare sige det. Og det, jeg sidder med nu, er en lille smule mere godt. Så jeg er blevet mere glad for det. Det er bare lige, hvis nogen
blårask over mit hår hvidt. Og der klipper også spidt op, by the way. Bare så der er styr på det. Noget, som jeg lige har skrevet ned i min telefon med noter, var noget, jeg glemte at snakke om i sidste uge. Og det var, jeg blev sat op i kalorier til 3400. Jubi! 25 gram kulhydrat ekstra. Er det ikke fedt? Undskyld mig. Så det er egentlig meget rart lige at få en lille smule ekstra mad. Det har... Grunden til, at jeg nu igen, det lød måske mærkeligt, men igen, fordi jeg ikke har stedet kalorier i meget lang tid, men jeg har virkelig prøvet at øge min need på det sidste. Der var nogle uger, hvor jeg tror, jeg havde et gennemsnit, altså skridt. Jeg bruger ofte skridt som min eneste need-faktor. Jeg tror, jeg var nødt til at gå mellem 3.000 og 4.000 skridt i gennemsnit per dag, og det er ikke så meget. Så morgenen satte mig op til mellem 8.000 og 9.000, og det passer sgu egentlig også meget fint. Jeg skal sådan... lidt tænke over det, og jeg skal ofte måske ud og gå en tur 3-4 gange om ugen, men det er ikke noget voldsomt, hvor jeg tænker, at man kan sige, at det er meget taxing eller noget som helst. Ofte kan jeg bruge den til en, man kan sige, bruge den til noget, så en tager ud og køber ind eller et eller andet, så den er sådan lidt proaktiv, så jeg ikke bare ud og gå skridt, eller jeg sætter et podcast på sådan Stronger by Science eller et eller andet, så bruger jeg tiden på at lære noget eller et eller andet. Så det er ikke fordi, jeg føler, at det er spild af tid eller noget. Og heldigvis tager det ikke sådan super meget mentalt eller fysisk. Så det er sgu egentlig meget fint. Ja, ellers synes jeg faktisk generelt, det går ret fint. Der er jo ikke, ligesom jeg sagde før, ikke så meget andet. Mange øvelser lige nu i natten, men det er også super fint. Det er også en ting, jeg har snakket med nogen om. Det kommer ikke så meget op med... Enten fordi det er fordi noget, folk snakker om, men også fordi folk måske har fået øjnene for det. Det der med at ændre øvelser, specielt at ændre alle øvelserne i sit program, er som oftest i hvert fald ikke en specielt god idé. det er en, nu siger jeg en meget bedre idé, men det er som oftest, bare for at være sådan lidt bredere termer, som oftest en bedre idé at holde sig til basisøvelser. Backsquat, dødløft, bænkpres, hacksquat, benpres, bare for at nævne en masse forskellige, altså romansk dødløft, stivbenedødløft, alt sådan noget. Bliver for det første rigtig god til dem teknik-wise, så du er 100% sikker på, at de muskler, du gerne vil arbejde, er dem, der arbejder. Samtidig med, at du holder dem inde og laver, man kan sige, kun og kun den største progression i din træning på dem. Og når de på et eller andet tidspunkt stagnerer, så kan man rotere dem ud. Men i mit hoved virker det ikke særlig optimalt at sige, om tirsdagen for eksempel, så starter jeg ud med backsquat en fase, men så skifter jeg til leg extension i en anden, og har slet ikke squat på for eksempel. Det var måske lidt voldsomt eksempel, men forstår mig ret, det giver ikke så meget mening at skifte så meget ud i sin træning, hvis der stadig er progression, og hvis der stadig er en masse progression at hente i næste fase. Hvis man har stagnet over flere uger, så kan det være en god idé at rotere den ud, fordi så kan det nogle gange i hvert fald være en bedre idé at skifte den øvelse ud med en øvelse med et større progressionspotentiale. Det vil for eksempel være hacksquat til eller backsquat til hacksquat i stedet for. Så man kan sige, at bevægelsen ligner hinanden rigtig meget, men fordi det er lidt en anden øvelse, som oftest har større man kan sige, potentiale for at kunne lave progression i mindst en, men nok også nogle flere faser. Så det er også noget, jeg vil prøve at skynde til folk, er ikke at skifte for meget ud, hvis der ikke er grund til det. Hvis der er grund til det, så er det sgu også fair nok. Det skal folk selvfølgelig også bare selv være om. Noget Morten havde gjort i den her fase, som lidt er ligegyldigt nu, fordi der er lockdown, men han havde sat specielt hans kilo på tre forskellige øvelser. På bænk var det 100 kilo, som skulle lave for nogle femmer. På overhead press her, der var det 65 for femmer, og i dødluft er det 155 for femmer. Og det er ikke noget, vi har gjort før. Det er også første gang, jeg har skrevet alle mine vægte ind på alle sådan sæt og så videre. I programmet så har han 100% at kunne se, hvad jeg har løftet for uge til uge. Og så tror jeg, han har ud for det, det er i hvert fald noget, jeg selv vil gøre, ud for det set, hvor vil være et fint sted at starte i forhold til, hvor vil være et godt sted at slutte fasen. Så det prøver vi, og det har egentlig virket meget fint. Meget overrasket over, hvor nemt 65 i overhead press føles. Jeg fik det faktisk for nogle 6'er, ikke nogle 5'er. Dødløft lidt noget andet, men det kommer af nogle helt andre grunde. Tight hip flexor, føler ikke rigtig, min teknik sidder, og så bevæger jeg mig mindre, så både min baglår, hip flexor, så hofter generelt. Er ikke så super stor fan af konventionelt dødløft lige PC, men det skal vi nok få kun og kort fikset. Ja, og bænk kørte det også meget fint. Jeg kan godt mærke, at det var lang tid siden, jeg har haft 100 kilo i hænderne. Det føltes en lille smule akavet. Men igen, det er nok også, specielt når jeg er gået fra nogle 8'ere,
Så skal jeg lige vende mig til at flere kilo i hænderne for første. Så skal jeg lige lave nogle adaptationer i forhold til et lavere rib range. Men det kommer med tiden. Så ellers, ja, nu ser jeg bare, at det går rigtig godt igen. Men det er fordi, jeg har løbet tør for ting at sige, så det er super fedt. Men jeg kan lige se min dødluft her. Det er ikke fordi, jeg synes, den ser grim ud, eller dårlig ud, eller noget. Jeg ved bare, det er også meget sjovt, for jeg er jo ikke 100% sikker på, man kan sige, hvor jeg kan sætte finger på det. For når jeg ser den, så synes jeg, det ser super fint ud. Der er en masse bevægelse i hoften, der er ikke så stor bevægelse i knæet. Så det bliver ikke en kun squat. Det er en hip hinge. Lille smule bedre stangbænd kunne det godt være, men der er ikke så meget at sige, synes jeg selv, når jeg ser det i hvert fald. Men når jeg så står og laver øvelsen, så føles det helt elendigt. Og så kan man så sige, hvad skal jeg så gå efter? Hvordan det ser ud, eller hvordan det føles? Det er sådan lidt et spørgsmål, jeg stiller mig selv nogle gange, også på mange andre forskellige øvelser. Når jeg så filmer det, og det ser helt perfekt ud, men det føles helt af helvede til undersættet. Hvad for en følelse er det så, jeg skal gå med? Og det er faktisk også et rigtig godt spørgsmål, som jeg for helt ærligt ikke rigtig har svaret på. Men det er nok noget, jeg skal kigge mere ind i. Måske spørge lidt rundt dagen i morgen og sådan noget, hvad de synes, for at få nogle flere øjne på. Så ja, det var det for den her episode. Vi har desværre ikke så meget mere tid, så godt sæt benpres her til sidst, hvor resten vi skubber med, for at kunne komme i god position. Det var sgu lækkert. Jeg håber, vi ses i næste uge. Mange tak, fordi I gav os med. Hej. Næste jeg vil snakke med, har ikke en telefon. Det er ikke nogen kærlighedssang til en morsom.